Det er de her kampe, det er det her pres for at møde de bedste. Spille på den højeste scene. Det er det, som får maven i gang på mig og får hjertet til at slå lidt hurtigere. Jeg kunne ikke... den dag, jeg ikke har det, den dag, jeg ikke har den gnist for de her kampe med dem, der kommer også til at stoppe med at spille fodbold, men det er til gengæld også det, der driver en. Det er lige præcis de her kampe med et helt enormt pres, som bare gør noget. Det er ikke altid nemt at håndtere, når du står i situationerne. Det bliver nemmere og nemmere, alt efter mange gange, du har prøvet det. Men det er fantastisk. Det er svært at sige, hvad det lige er, der gør. Det er ligesom vores drug som fodboldspiller, hvis man kan sige det på den måde. Det er virkelig de her kampe, hvor alt er på spidsen, og du kan ende med at være skurk, du kan ende med at være det andet, men det ved du egentlig ikke. Men det er lige præcis de kampe, som med afstand er det, der gør. Det driver det hele for mig i hvert fald.